Bum. Et styks konfirmand på vej til møde. Dag skal vi ikke det. Jeg kom ikke bare for et halvt besøg. Godmorgen. Jeg skal til vigtig møde i dag sammen med Christian. En mulig samarbejdspartner. Vi skal lave et oplæg for på, hvordan samarbejdet skal fungere. Hvad vi kan skabe værdi for dem i det her samarbejde. Og det er et rimelig stort samarbejde. Og derfor skal man jo bringe sit A-game, så jeg er lige i gang med at stryge nogle skjorter her. Eller nogle skjorter. En skjort. Så jeg kan være pæn. Det siger Christian, jeg skal. Det har vi altid en lille diskussion om. Christian kan jo rigtig godt lide at gå i jakkesæt og have slips på og skjorte. Og det er sådan noget, som gør ham glad. Som gør, at han synes, at det er fedt, det her vi laver og sådan noget. Blandt andet, altså han kan selvfølgelig også godt lide at arbejde, men det er bare sådan tøjmæssigt, der synes han, at det er det tøj, der gør ham glad at have på. Så det er jo fedt. Sådan har jeg det overhovedet ikke. Jeg hader at have skjorter på, jeg hader at have slips på. Jeg synes ikke, det sidder behageligt på en. Jeg synes ikke, det er rart at have på. Jeg føler mig sådan indelukket i det, som om jeg ikke sådan rigtig kan bevæge mig. Og så synes jeg bare, det er skide irriterende, altså. Jeg synes altid, når hvis jeg har skjort på, hvis jeg ligesom i dag kommer til at have skjort på med skjorten nede i bukserne og det hele, så kommer jeg til at bruge så meget tid af min dag på at gå og putte skjorten ned i bukserne igen, fordi den fucking rører ud, hver gang man bukker sig, eller jeg synes, det er så besværligt tøj at have på. Også fordi du skal stryge det. Hvor besværligt kan det være, mand? Altså, det er jo bare tøj. Det er jo bare noget, du skal putte på, og så derudaf. Og det er sådan set det, jeg har imod det. Men jeg synes bare generelt ikke, tøj skal være så stor en del af min dag, ligesom. Altså, det skal ikke fylde så meget, som det kommer til at gøre, når man for eksempel skal stå og stryge sin skjorte, eller binde sit slips, eller tage fnugrullen. Jeg synes simpelthen, det er for meget at gøre ud af det. Fordi det er bare tøj. Og tøj har så meget indflydelse på de resultater, du laver i løbet af en dag. Det er i hvert fald min teori. Det er jo det arbejde, jeg laver, der er det vigtige. Det er jo ikke det tøj, jeg har på. Men altså. Så blev jeg sgu klar. Du kan se her, hvor flot jeg fik strøget min skjort. Jeg har bare ikke tålmodigheden til det. Simpelthen. Det bliver ikke bedre end det her. Bum. Et styks konfirmand på vej til møde. Det føler jeg mig virkelig som. Jeg føler mig som om, at jeg har klædt mig ud. Ligesom hvis man er til konfirmation eller sådan noget, ikke? At det er sådan, nu har vi vores søndagstøj på. Altså, hvor fucking gammeldags er det ikke, mand? Og det mener jeg helt, helt dybt nede i min sjæl. Jeg synes, det er fucking gammeldags. Det der med, nu tager vi noget bestemt tøj på til en bestemt situation. Det synes jeg er vildt gammeldags. Det er jo sådan noget tilbage til, nu skal vi have søndagstøjet på, når vi skal i kirke-agtigt. Nå, men hvis det kan gøre, at det her møde, jeg skal til med Christian i dag, går bedre, og vi kan få et rigtig godt partnerskab, som kan vi hjælpe nogle flere af vores kunder, så har det været meget mere end det værd. Så det er en lille bitte ting set i forhold til, hvad der er på spil.
Derfor skal jeg selvfølgelig ikke brokke mig, men det kan jeg nok ikke lade være med alligevel. Vi må se, hvordan det går. So wake me up when that snow fall. I like living in my head where there's no laws. I'm just not made for college, it is low ball. And fuck people without passion, they think so small. Call me anything you want except lazy. Old girl try to play me, she crazy. Talking about my motives, acting like she know me. Swear that I'm too low key, you think that I'm lonely. My city settled down with decent girls and easy girls. Tak, så jeg lige på mig. Så har vi været til møde. Det gik godt. Det var godt, jeg havde strøget min skjorte i morges. Ikke, Christian? Jo. Jeg er stolt af mig. Du har også været et flot slips. Jeg er sikker på, det er det, der gør, at vi får et godt samarbejde. Jamen, det gik skide godt. Det er fedt. Succes. So call me up when the sun's back out. I'll be locked in the stoop till the sun's back out. Hear the crowd, encore like you should come back out. We came too damn far, you can't run back now. Mindset of a young, crazy, musically gifted. Loner book, smart, antisocial musician. Songwriting all night and sleep fighting. Short-sighted, arty plotting, flow dropping. God aften. Det er sent og tomt i Saxis, som I kan se her. Jeg er alene tilbage på pinden. Og jeg har fået et spørgsmål på min Facebook-side omkring, hvordan man som ung og forholdsvis nystartet iværksætter ligesom skal sælge sig selv ind til en større kunde. Hvis du nu kommer i kontakt med en stor etableret virksomhed, som du skal sælge en eller anden løsning ind til. Lad os sige, du er et webbureau. Du har fået en stor kunde, stor og kendt virksomhed, som du skal ind og snakke med og holde et salgsmøde med, og du skal sælge en løsning ind til dem. Der er mange større bureauer om budet. Hvordan skal du forklare, hvorfor de skal vælge dig frem for andre? Som jeg sagde til vedkommende her, så har jeg jo ikke noget, altså, hvad skal man sige, facit, noget rigtigt svar på det. For det har jeg jo aldrig selv prøvet, i forhold til webbureau i hvert fald. Men vi har da i Saxis tit skulle sælge os selv ind til nogle, hvad skal man sige, erfarne spillere inden for vores branche, hvor vi også har skulle argumentere for, hvorfor skal I vælge os, når nu vi er nye og forholdsvis uerfarne. Og det vi altid har gjort, og som jeg også rådede Oscar hertil, det var at prøve at ligesom argumentere for, at det er de unge, det er en force, fordi I har så meget mere brug for den opgave og den reference i øvrigt. Så det vil sige, når du er ung og nystartet, så er du meget mere sulten, fordi der er simpelthen meget mere på spil for din virksomhed end for store bureauer. Du har, hvis det betyder så meget for din forretning og for den her ene store kunde ind, fordi du ikke har andre store kunder. Så at få en stor kunde ind, det kan være nøglen til helt ny, hvad skal man sige, ære i din virksomhedshistorie, fordi det kan åbne op for nye store kunder. Og det vil sige, det har en sindssyg, hvad skal man sige, betydning, en sindssyg vigtighed. For dig som lille, ung, nystartet virksomhed i forhold til et mere etableret bureau, der måske allerede har flere store kunder. Og det gør jo, at du selvfølgelig vil løbe meget længere og meget hurtigere efter at skabe et godt resultat for den her kunde. Fordi det betyder ganske enkelt bare mere for dig. Du er mere sulten, som vi plejer at sige. Vi er sultne herinde. Vi har nogle mål om, at vi skal fordoble vores forretning hvert år. Fordi vi er unge, fordi vi er nystartet. Og det gør, at vi simpelthen bare vil kæmpe mere, plus vi har tiden til det. Vi er ikke
40-50 år gamle og har børn og koner og huse og biler, der skal betales, og altså børn og koner, som der skal bruges tid på. Vi har tiden og lysten og evnerne, og i øvrigt har vi også incitamentet på grund af det her med vigtigheden af opgaven, til at løbe 1000 gange stærkere end de store etablerede. Og det er jo i øvrigt også derfor, at små virksomheder sagtens kan boble frem i et marked, hvor der ellers er mange store spillere og stadig får succes. Det er fordi små virksomheder tit kan levere noget, der er bedre. De leverer en bedre service, en mere personlig service, fordi de ganske enkelt har meget mere brug for glade, tilfredse kunder, som vil anbefale den her virksomhed til andre. Det betyder meget mere for en lille virksomhed, end det gør for en stor virksomhed. Så sådan vil jeg argumentere over for sådan en stor kunde. Simpelthen sige, prøv at høre her. Hvis vi får jer som kunde, så vil det være det fedeste, der nogensinde er sket i vores virksomhed. Og vi kommer til at gøre alt, hvad vi kan. Vi kommer til at stå på hovedet og stå på tungen, for at I vil være mega tilfredse med den løsning, vi laver, så I vil anbefale os til andre. For de andre store bureauer, der vil I bare være en anden kunde i deres portefølje af store virksomheder. Så det er også, at I får den bedste behandling. Det er sådan, jeg vil argumentere. De sagde, en dag skal vi alle dø, så alle andre dage skal vi ikke det. Jeg kom ikke bare for et halvt besøg, jeg kom bare for at knipte. Den eneste søn undfanget fra min dejlige mor, men hun fortjente 10, så jeg gør det 10 gange så stort. Fuldbørn er voksen, tankerne er flosset, mangler en ventil, de andre siger, jeg er tosset. Prøv at være en god mand, vi nedbryder modstand. Familie, du må forstå, det flyder i mit blod for fanden.